forskellige klubber og bands, som opstod i slutningen af 80'erne, som kører en musikstil og et show eller arrangementmæssigt, som vi ligesom har fulgt op på. Ja, men altså nu tænker jeg på selve titlen, som betyder hukommelsestab. Er det det, man får, når man har været til Amnesiafest? Det kan du godt kalde det, ja. Vi arbejder på at ligesom give folk en oplevelse, som du ikke umiddelbart ville kunne få på et almindeligt diskotek. En dansesession, som rent når vi holder party, holder det en 12-13 timer. Sådan konceptet og ideen til Amnesia er jo ikke sådan noget, I sådan ligesom selv har opfundet. Det er noget, som I har taget, eller blevet inspireret til udlandet. Hvor i udlandet foregår det her ellers? Ibiza var et af de steder, hvor musikken og dekorationer og lys startede på et tidspunkt i slutningen af 80'erne. Og vi føler, at vi lige pludselig er blevet en del af et netværk af klubber og arrangementer, som foregår i hele Europa, hvor der foregår fester i Sydtyskland, der sker ting og sager i Italien lige for øjeblikket, og der har vi kontakter, og folk kommer til vores arrangementer, og vi tager ned og deltager i deres arrangementer. Get it?